Stranden her er en af Danmarks mest populære. År efter år vejer det blå flag her og fortæller, at vandet ikke er forurenet, og at det lever op til EU's krav til badevandskvalitet. Lidt længere ind mod København ligger Avedøreværket, der både producerer el og varme til københavnerne. Selvom værket er et af verdens mest effektive, udleder det store mængder CO2 hvert år. EU har lagt et loft over, hvor meget CO2 de enkelte lande må udlede af hensyn til klimaet. Bruxelles er EU's hovedstad. Her i byens europæiske bydel ligger de institutioner, som forbereder og vedtager EU's politik og regler. For eksempel lovgivningen om rent badevand eller kravene til CO2-udledningen. Lad os se nærmere på EU's institutioner. EU's øverste organ er det europæiske råd. Det består af medlemslandenes stats- og regeringsledere og mødes 4 gange om året. Disse topmøder er EU's øverste myndighed. Det er her statsministre og præsidenter diskuterer politiske retningslinjer og indgår de overordnede aftaler. Mens statslederne tager sig af de langsigtede planer og overordnede aftaler, så skal kommissionen herinde forberede de konkrete forslag til fælles lovgivning, så statsledernes overordnede mål kan føres ud i livet. EU-kommissionen stiller forslag til fælles europæiske love og regler. Det er medlemslandene, som udpeger medlemmerne af kommissionen. De kaldes for kommissærer og udpeges for 5 år ad gangen. Præcis. Kommissærerne mødes hver onsdag for at diskutere, og senere på dagen præsentere ugens forslag til lovgivning. EU-kommissionen kommer med forslag til lovgivning, men kan ikke vedtage den. Det er der andre, der gør. For det første skal ministerne i et af EU's ministerråd vedtage lovgivningen. Hvis det for eksempel handler om badevand og CO2, mødes miljø- og klimaministrene fra alle EU-lande for at diskutere og vedtage kommissionens forslag til fælles regler. For det andet skal forslagene i mange tilfælde også vedtages af de folkevalgte heromme i Europaparlamentet, før de bliver til lovgivning eller regler. Politikerne i Europaparlamentet er valgt ved direkte valg i hvert enkelt medlemsland, på samme måde som politikerne i for eksempel Folketinget. Der er valg til Europaparlamentet hver 5. år. Zur legislativen Entschließung namentliche Abstimmung. The legislative resolution, a roll call vote. The vote is under... Debatterne ligner debatterne hjemme i Folketingssalen. En masse dygtige tolke hjælper politikerne til at forstå alle indlæg. Hver enkelt politiker har nemlig mulighed for at tale på sit eget modersmål. Udover dansk og svensk tales der mere end 20 forskellige sprog her i Europaparlamentets store sal. Så, liebe Kolleginnen und Kollegen. Udover at tage stilling til lovforslagene, skal europaparlamentarikerne godkende kommissærerne og bagefter kontrollere deres arbejde. Når først ministre og europaparlamentarikere har vedtaget lovgivningen, holder kommissionen øje med, om medlemslandene lever op til de fælles regler. Kommissionen har altså 2 vigtige opgaver. Den forbereder forslag til fælles regler og lovgivning, og så sikrer den, at lovgivningen bliver indført i de forskellige EU-lande. Hvis det ikke sker, kan kommissionen lægge sag an mod medlemslandet ved EU's domstol. Alle medlemslandene har udpeget en dommer til domstolen, der ligger i Luxembourg. Dommerne tager stilling til, om medlemslande, virksomheder og de andre EU-institutioner overholder den fælles lovgivning. Medlemslandene skal rette sig efter domstolens afgørelser, også når de taber en sag. Dommene kan have stor betydning for EU og i de enkelte medlemslande. Der er altså mange om at træffe beslutningerne i EU. Der er det Europæiske Råd, hvor stats- og regeringslederne laver de overordnede rammer for samarbejdet. Så er der kommissionen, der forbereder de konkrete love og regler. Og endelig er der ministerrådet, som ofte sammen med Europaparlamentet vedtager lovgivningen.